Godmorgen. Tak for i nat. Selv tak. Og skal jeg mine briller? Vi er nu klar til at få en ny gæst her på Paradise Hotel. Velkommen, Sandy Kim. Hej. Hej, Sandy Kim. Hej. Hej, smukke. Tante Kim. Jeg hedder så Sandy Kim. Jeg er 37 år gammel. Jeg er måske Paradises lækreste tøs fyr. Ja. Hvad skal det sige helt nøjagtigt? Både tøs og fyr. Ja. Det finder vi ud af i nat, ikke også? Altså, er du ikke lidt for gammel til Paradise? Ja. Ja, fuck dig selv, man. Fuck dig selv, din luder. Din Jamen, er hun både mand og kvinde, mand? Hvad fanden? Hvad så, man? Hvad så, smukke? Ej, hvor dejlig. Ej, jeg elsker. Sandy Kim og Antonio danner par. Peter og Laura danner par. Og Mufufu og Birgitte danner også par. Vi er nu klar til dette års Paradise 3. konkurrence. Trillebør-konkurrencen. Alle deltagerne starter herfra. Og man er i mål, når man har rørt det blå herover. Det man kan vinde er fredelse til sidste parceremoni. Nu i zonen. 3, 2, 3, 2, 1. Ja. Det er Sandy Kim. Hvad fanden? Okay. Hun har brækket håndledet. Hun skal sendes hjem. Hun skal sendes hjem. Jeg er ked af at sige det, men kære Sandy Kim, som lige er kommet ind i spillet, har brækket håndledet af Trillebør-konkurrencen. Hun er nødt til at tage hjem og forlade Paradise Hotel. Nej, Sandy Kim. Min anden partner er død her. Jeg ved ikke, om jeg kan klare livet mere. Jeg kan ikke vende Paradise Hotel nu. Hvad gør jeg? Jeg beklager, det er lidt ulovligt senere, men jeg tror, at Antonio har begået selvmord. Lad, du skal ikke filme det. Ud. Stop. Du skal ikke? Han er fuldstændig væk. Status er, at Peter og Laura er sammen og skal i finalen mod Mufufu og Birgitte. Glæder du dig til finalen? Ja, det bliver sgu dejligt. Jeg tror, vi vinder. Tror du ikke? Vi er nødt til at tro på det. Det er sgu dejligt med et større værelse, synes du ikke? Det er bare det ene. Enden af dag 3.